Du gentager ikke ting i dit liv, fordi du er doven, men du gentager ting i dit liv, fordi dit eget system og din egen krop tror på, at her er trygt. Og det er noget, jeg ser igen og igen. En deltager, der siger til mig, Peter, jeg vil gerne ændre det her i mit liv, men jeg ender præcis med at gøre det samme igen og igen. Så kan jeg sige, at det er ikke dovenskab, men det er biologi, man har inde i kroppen. Din egen underbevidsthed, den kender kun til én ting, og det er overlevelse. Og den elsker alt det velkendte, også selvom det er noget, der sker i ens liv, der gør ondt. Du kan godt ville noget andet i dit liv, men du får det først, når du tør blive bevidst om, hvorfor det er, at du stadigvæk bliver ved med at vælge alle de gamle ting igen og igen. Du kan overhovedet ikke skabe noget nyt i dit eget liv med den samme energi, som skabte problemet i dit liv. Jeg har selv prøvet det rigtig mange gange, at jeg lige skulle tage mig sammen, men fra et sted med selvkritik. Og det virkede aldrig nogensinde for mig. For jeg handlede jo stadigvæk ud af frygt. Så ny energi, det kræver en ny kontakt til dig selv. Det handler om, at du skal ikke bare gøre noget andet, men du skal være en anden, imens du gør det. Og menneskets kroppe lyver aldrig nogensinde. Men vi er bare som mennesker blevet mestre i at overhøre, hvad der sker i kroppen. En deltager sagde til mig her for nylig, jamen Peter, jeg føler mig egentlig okay i mit liv. Men hendes krop, den fortalte en helt anden historie. Det var lukkede skuldre, det var overfladisk vejrtrækning, øjnene der flakerede. Så vil jeg sige, kroppen den husker alt det, som hovedet har lært at undertrykke. Og når du begynder at lytte mere til dig selv, så viser det dig præcis, hvor det er, forandring den starter i dit eget liv. Du er ikke bange for forandringer, men du er bange for konsekvensen. Du ved måske godt, hvad du burde gøre i situationen, men du gør det bare ikke. Fordi, hvad sker der nu, hvis jeg gør det? Hvad siger de andre om det? Og hvad mister jeg måske, hvis jeg gør det? Din egen frygt, det handler sjældent om selve handlingen, men det handler om reaktionen bagefter. Kender du den følelse med, at du føler dig tom, selv når du gør alt det rigtige? Du tjekker alle bokser, og du gør det, du bør gøre. Så burde du være glad. Men du mærker en tomhed. Så er det fordi, du har glemt at spørge dig selv, er det her mit valg, eller er det noget, jeg har lært at gøre? For hvis det ikke føles som dig, så er det måske slet ikke dig. Du er ikke dine egne tanker. Men dine tanker, det former din egen biologi, og din egen krop, den lytter 24/7. Hver eneste gang, du for eksempel siger, det kan jeg ikke, det duer jeg ikke til, jeg kan ikke finde ud af det der, så sætter det sig i dine muskler, nervesystem, og det bliver plantet i dit eget selvbillede. Det starter med en sætning, og det ender med en identitet. Du behøver ikke at larme for at blive set. Der var en tid, hvor jeg troede, at jeg skulle gøre mig synlig. Jeg skulle tale højt, jeg skulle vise, hvem jeg var, og jeg skulle gøre mere og vise, hvad jeg kunne. I dag så ved jeg, at du behøver ikke at fylde rummet med lyd, hvis det er, at du allerede fylder rummet med din egen indre energi. For det handler ikke om, at man skal performe i sit liv. Det handler om, at man skal stå fuldstændig rent i sig selv. Den indre stemme, du har, er det overhovedet din egen? Du skal tage dig sammen. Du er ikke god nok. Du har altid haft svært ved det der. Det vil aldrig lykkes for dig. De lyder måske som dine egne tanker, men måske så er det gamle tanker, som du har arvet. Stemmer for din barndom, skolen og stemmer for samfundet. Stemmer, som du har glemt at stille spørgsmålstegn ved. Der er altid en grund til, at du holder dig tilbage i dit eget liv. Så prøv at spørge dig selv fuldstændig ærligt, hvilken grund er det, der er, at jeg ikke gør det, jeg gerne vil? Hvad er det, der gør, at jeg trækker mig, undgår det? Eller hvad er det, der gør, at jeg skubber ting væk fra mig selv? Spørg ikke, hvad det er, der er galt med mig. Men spørg dig selv, hvad er det, jeg prøver på at beskytte i mit eget liv lige nu? Der er altid noget, du ikke føler dig klar til at miste, stå i eller mærke. Og når du ser det, så er det på det tidspunkt, du har nøglerne til at handle på noget fuldstændig nyt i dit eget liv. Når du først begynder at lede dig selv i dit eget liv, så er det på det tidspunkt, at meget det begynder at ændre sig til det, du gerne vil. Ikke fordi du aldrig kommer til at falde igen, men fordi du rejser dig hurtigere, og fordi du kender dig selv meget bedre indadtil. Fordi du ikke venter på, at der er nogen, der kommer og redder dig. Selvledelse, det er ikke hårdhed, det er blid styrke,
Det er et valg om at møde dig selv med meget mere nærvær, og så handle derfra.